Altså, her for sådan en 2 timer siden, så sad jeg bare og spillede computerspil, og jeg var i gang med at slå en rekord i League of Legends, og jeg glemte fuldstændig tiden. Jeg ligger faktisk bare her og i min seng, og kan næsten ikke, altså, stå op. Så nu sidder jeg her. Måske i skole. Jeg hader skolen. Ja, det skal jeg. Og jeg har ingen kræfter. Altså, jeg kan ikke engang sådan åbne øjnene i sådan lang tid. Jeg ligger stadig her med min dyne. Og jeg skal være i skole om sådan 20 minutter.